Lige om lidt skal vi se, hvordan det ser ud, når vi danskere præsenterer os selv. Stik i vej. Mellem måltiderne skal børnene have noget, der ikke ligger for tungt. Kindermælkesnitte, lavet af hvedemel, æg, smør, sukker, honning og frem for alt sød mælk. Kindermælkesnitte er den lille, lette og righoldige mælkebid, som børnene elsker. Find den på køl ved siden af mælken. Ja, det ligger godt. Og så trækker du selvfølgelig godt. Er du i form til denne sommer? Ellers så kom ind i Matas og hør præcis, hvad du har brug for. Vi har alt lige fra vitaminer til slanketabletter. Og mange af varerne ovenikøbet på tilbud indtil den 11. maj. Stedet var klostret, Portus Aly, og munkenes ost var helt frisk og ny, med smag og duft, så englesang i vildens sky. Hvad var det, vi så? En guddommelig idé. Det må have været den dag, et mirakel blev til. Portus Aly, det milde mirakel. Den store Omo har en nyhed, du næsten ikke kan bære. 25% mere pulver til samme pris. Og husk, Omo vasker som altid uhyre effektivt. 25% mere Omo til samme pris. Den har ekstra lang levetid og er så nem at bruge, at Ole snakker for meget. Den har...